Rigtig flot tilbage. Rigtig flot. Har vi lige den lille ting, vi kører. Ja. Så hej alle sammen, vi er Minecraft-enderne. Ja. Du siger hej til hvem? Hej. Han hedder Torbjørn, og jeg hedder Mads. Du kan se på introen, så Ja. det er måske lidt svært at kende forskel på os. Jeg kan faktisk en forskel på navnet. Tror jeg. Altså, det er nok let at kende forskel på navnene, men Ja. skubber man ud. Men du ved på vores skins, Ja, siden de... vi begge to er ender. Ja. Nå, Mads. Ja, hvad? Skal vi tale om, hvad der kommer til at være på den her kanal? Ja, selvfølgelig skal vi det. Hvad kommer der så til at være på den her kanal? Der kommer til at være fra Redstone tutorials. Fra Redstone tutorials til sådan how to build, byggevideoer og alt muligt. Alt muligt, der har med showcase. alt muligt, der har med Minecraft og ender at gøre. Ja. Der kommer også til at være masser af ender herinde. Ja, masser af ender. Ja. Selvom der godt nok ikke er ender i Minecraft. Vi har også Den her maskine her. som Torbjørn lige har bygget her for 3 minutter senere. Som er en village spawner slash killer. Og den virker jo godt. Men det er ikke rigtig bruge sådan noget. Men det virker. Ja, så der er en, der har overlevet. Så er der nogen, der overlever. Jeg går ned og dræber dem. Ja. Nå. Ja, jeg ser lige stoppe den her. Og den her op. Lige fra tog også, fordi jeg er en meget tog. Jeg elsker tog. Ja. Bare lige så det. Der kommer til at være en masse ting herinde. Masse ting. Ja. Det meste af det har man Minecraft at gøre. Ja. Vi kan faktisk se hullet herovre. Lige der. Ja, hvis I så, som I selvfølgelig gjorde, introen, så er det, da jeg sprang i luften, lige her. Ja. Lige her. Og så stod jeg sådan lige her. Men Torbjørn! Hvad? Jeg sprang i luften mere, end vi lige har regnet med. Det var faktisk Torbjørn, der stod her. Ja. Men Torbjørn, han stod sådan her. Ja. Men oprindeligt så stod jeg nok heroppe eller sådan noget. Men jeg kom ligesom til at springe lidt mere i luften, end vi lige havde regnet med. Ja. Så ja. Så... Torbjørn. Hvad? Hvad lavede du lige der? Ingenting. Nå. Ja. Det er også lidt her noget redstone arbejde, som Torbjørn har arbejdet på. Det gik faktisk meget. Det var faktisk meget nemmere at lave. Som vi vil nok se. Der er nok nogen, der har det lidt svært. Så som for eksempel mig. Som måske godt kan have det lidt svært med redstone. Ja. Så jeg kan godt finde ud af redstone, bare roligt. Var ikke så god til det. Jeg var heller ikke særlig god til det i starten. Nej, men det er simpelthen vores intro her. Ja. Vi ses nok i vores næste video. Rigtig videoagtigt. Ja. Kom herned til mig. Men... Jeg er lige her. Bag dig. Nå, der. Farvel. Alle.